Hej med jer, og velkommen til besøgerøverskib. Jeg hedder Onkel Reje. Og jeg hedder Brille. Ja, det gør det nemlig. Brille, prøv at hive det der tog. Og hvad sker der så? Sker ikke noget. Ah, der sker en tæt et eller andet. Nej, det tror jeg ikke. Det er bare et tog, man kan hive i. Nå, okay. Brille, du ligner en kæmpe stor flødebold med ben. Ja, hvor vil jeg ikke tænke sig? Det var fordi, at du blev spist af en flødebold. Pas da på, Brille. Pas på igen. Oh, pas på. Så er det. Brille, jeg har hørt fisk, de elsker flødeboller. Jeg tror, de bliver glade nu. Det håber jeg også. Kom nu op, for vi skal nemlig til i gang med Onkel Rejs Sørøvshow. Med min bedste ven Brille og Sørøv og Jørgen. Onkel Rejs Sørøvshow. Kaptajn Alex og Brian, Ronaldo og de sure sokker. Onkel Rejs Sørøvshow. Og Neptun kendt i balen om skækket havfru. Onkel Rejs Sørøvshow. Onkel Reje! Onkel Reje! Ja, hvad er der, Brille? Kan du se ham? Nej! Jeg kan kun se hav! Jeg prøver lige det andet øje! Nej! Jeg kan stadigvæk ingenting se! Det var da mærkeligt! Du skulle være på skattejagt! Brille! Jeg kan se ham! Han er på vej! Det er Valdemar, og han skal med os på skattejagt i dag. Munker Reje, skal vi så ikke se at få hævet Valdemar op? Nå jo. En god idé. Hej, Valdemar. Hej. Velkommen ombord. Ja, velkommen ombord. Hvor er det godt, du kunne komme. Hvordan gik sejlturen? Fint. Var der nogle bølger? Masser af bølger. Masser af bølger? Det er sådan, det skal være. Det vil jeg stå og tænke på. Er det ikke bare ærgerligt? Der er ikke et kæmpestort bjerg af vand lige her bagved os. Et bjerg af vand? Ja. Hvorfor det? Ja, så kan man køre på vandski og hen. Nej, det kan man da ikke. Jo da. Et bjerg af vand på vandski. Ja, det hænger sammen. Det er så ikke sikker på, det er ikke rigtigt valgt af mig. Jo, han synes også det. Okay. Ja, ja. Ved du hvad? Jeg har fortalt Brille, at du kan en sjov lyd. Ja. Ja, må vi prøve at høre den. Det er ikke sjov. Det er en helt vild lyd, det der. Ja, man bliver helt tosset at høre den. Prøv igen. Ej, hvad der gør du det? Jeg får lyst til at skrige og løbe i rundkreds, når jeg hører sådan lyd. Kan du have noget sjov lyd? Ja, måske den her. Ja, det var nok meget sjov. Hvad synes du, valgte mig? Ja. Ja, ved du hvad? Jeg gav også en sjov lyd. Vi hører den. Ja. Det kan kun grine. Det er sjovt. Hvad er det, jeg ser? Du har jo kun taget et landkrabbetøj på i dag. Det går altså ikke. For vi er på et sørøverskib. Prøv at se, hvad jeg har her. Ved du, hvad det her er? Nej. Det er tryllekrudt. Ved du hvad? Det er altså ikke altid, det virker. Er du klar til at kaste det på dig? Ja. Hvad? Det gik ikke så godt, hva'? Nej, det gjorde det i hvert fald ikke. Jeg kom til at trylle om til Dronning Margrethe, valgte mig. Nej, det er ikke Dronning Margrethe. Det er det da. Prøv at vink. Jo, det er ja. Søren Rust. Det er det, hvad? Skal vi prøve en gang til? Ja. Er du klar? Tada! Valdemar! Valdemar! Du ligner du en rigtig sur røver. Ja, er det ikke rigtig Brille? Ja, for Søren. Du ser mega sej ud, Valdemar. Oh, Brille. Ja. Har du glemt, at du skal spille skak med julemanden? Nå jo, for Søren. Det har jeg næsten ikke glemt, jo. Brille, han er ved at lære julemanden at spille skak. Mm. Men det går vist ikke særlig godt. Skak, Matt. Så valgte du bare. Slå syv røven i sædet.
som man siger på sørøversprog. Ved du, hvad østers det er? Nej. Ved du ikke? Mm. Nå, det er sådan noget, de rigtig spiser. Jeg tænkte at smage det. Ja, kom nu. Prøv at se her. Voilà! Jeg købte en fisker nede af prins Henrik. Skal vi smage? Nej, jeg vil ikke smage den alligevel. Jeg vil ikke smage den alligevel. Tror du ikke? Prøv at se, hvor lækker de ser ud. Lidt citron på her, sådan der, og lidt derovre, sådan. Vil du stadigvæk smage? Nej, ikke rigtigt. Er du sikker? Ja, 100% sikker. 100% sikker? Nå, ja, det var mange procent. Så snupper jeg en. Jeg er ikke bange for det i hvert fald. Det er ligesom at spise en kæmpe bussemand, der har siddet i næsen på en bagel. Mmm, det er godt. Mm. Nu skal jeg vise dig noget. Noget helt andet. Væk med den. Prøv at se her. Ved du, hvad det her er? Et skattekort? Ja, et ægte skattekort. Og ved du, hvem det der er? Er det ikke Sørøverjørn? Jo, Sørøverjørn hedder han nemlig. Og ved du hvad? Der er en hemmelig besked på kortet. Prøv at pusse på ham. I sidste uge var kannibalen og jeg i Amerika for at besøge en indianerstamme. Kannibalen ville gerne smage en indianer, og jeg ville gerne lære at lave røgsignaler. Men da jeg kom hjem, der manglede jeg mit sværd. Jeg er sikker på, at det kannibalen har taget det. Den, der henter mit sværd hos kannibalen og bringer det tilbage til mig, får min sørøverskat. Den er fyldt med guldpenge af ægte chokolade. Ah, hørte du det? Guldpenge er ægte chokolade. Mm. Som jeg ser det, så kan vi enten sidde her og snakke om piger, eller vi kan tage på skattejagt. Hvad synes du, vi skal? Vi skal tage på skattejagt. Ja, det synes jeg nemlig også. Lad os komme afsted. Brille! Så letter vi anker! Vi skal på skattejagt! Javel, kaptajn! Jeg elsker at være på skattejagt. Men for at vi kan få skatten, bliver vi nødt til at hente sørøv i en svær på kannibaly. Ved du, hvad Brille han siger? Nej. Han siger, det er meget nemmere med en skatte-GPS i stedet for et skattekort. Men er det ikke lidt kedeligt? Jo. Ja, det er det nemlig. Prøv at se derude. Der er den. Kannibaløen. Ved du hvad? Der bor en ægte kannibal derinde. Ved du, hvordan jeg ved det? Nej. Fordi han var min skolelærer. Du ved garanteret ikke, hvad en skolelærer det er. Jo. Nå? Det er sådan en, der viser børnene, hvad de skal, og så siger han, at de skal lave lektier. Siger han, at de skal lave lektier? Mm. Ej, hvor kedeligt. Ved du så også, hvad en kannibal det er? Ja, det er en, der spiser mennesker. Ja, det er det nemlig. Og ved du, hvad de spiser, når de ikke kan få fat på et menneske? Nej. Blodpølse. Med kanel på. Brille! Frem med landgangsbroen! Javel, kaptajn! Så er landgangsbroen sikret. Er du sikker? Ja, den er sikret. Er du helt sikker? Nej, den er sikker. Det er det, jeg siger jo. Okay, ved du hvad? Så går Valdemar og jeg over hen til Sørøverjørn svær. Er det ikke rigtigt? Ja, ja, ja. Men I skal passe på, når I går hen over landgangsbroen. For vandet det er fyldt med ægte hajer. Nå ja. Valdemar, du går forrest. Ja, nu rolig også. Og så ud med armene for at holde balance. Ja, ja. Stil og roligt. Stil og forsigt. Også dig, Unge Rej. Stil og roligt. Ja. Valdemar. Ved du, hvad man kalder en hej, der laver ballade? Nej. En stor hej. En stor hej. Unge Rej. Nej, så er det Unge Rej. Unge Rej. Der kommer en hej, Unge Rej. Jeg håber, du er sulten. For så smager Unge Rejs bøffer, din dumme hej. Se, jeg har taget en blodpølse med, så man kan håbe, at kannibalen vil nøjes med den, hvis han fanger os. Kan du se ham nogle steder? Nej. Hvis du ser skolelærer, så skal du bare skrige. Nej. Ved du, hvad jeg kom i tanke om? En gang, hvor jeg havde kannibalen til regning, så blev jeg altså sur, fordi Lillebælt, han ikke kunne lille tabellen. Han åd en tavlesvamp, og så råbte han, næste gang, så bliver det dig, lille Bent.
Nu har jeg jer! Åh nej! Det er kannibalen! Der rumler. Jeg er så sulten, jeg kan spise en hel hest. Men det behøver jeg jo ikke. For jeg kan bare spise jer jo. Onkel Rar har taget blodpølser med. Ja, vil du ikke hellere have den her at spise? Nå jo, det var da en god idé. Nej, selvfølgelig vil jeg ikke det. For det er jo jer, der vil livret. Ja, det var ærgerligt. Ja, for jer. Men I vil ikke komme hele vejen herud til kanibaløen, bare for at vi spiser dig det. Næh. Prøv at sige til ham. At vi vil have sørøver og Jørgen Svær. Vi vil have sørøver og Jørgen Svær. Den er usynlig, et. Nå, men er I det her? Ja, netop. Ja, men det kan jeg da godt få. Men det kræver, at I består en ret svær prøve. Og hvis I ikke består, så bliver I spist af mig. Jeg er altså ikke særlig god til prøver, er du det? Det ved jeg ikke lige. Ved du ikke det? Det var ikke så godt. Vi prøver alligevel. Dagens emne er idræt. Nu får I snart et meget svært spørgsmål inden for idræt. Og hvis I svarer rigtigt, så har I bestået. Er I klar? Ja. Ja. Hvad er en fodbold? Er det en bold, som er lavet af en afhugget fod? Nej. Eller er det en bold, man bruger til spark til med foden? Kannibal! Det er så altså meget svært spørgsmål. Kan vi ikke få lidt hjælp? Nå, begynder man at se jer svede i det gryne, hva'? Nej, vi sidder bare og peger. Ej, jeg kan da godt afsløre så meget, altså, at svaret har noget at gøre med fod. Noget med fod? Hvad kan det være? Jeg ved det godt. Det er en fod, man bruger til at... Det er foden, man bruger til at bolden. Til at sparke til bolden. Mener du, at det er en bold, man bruger til at sparke med foden til? Nej, man bruger foden til at sparke til bolden. Gør man det? Mm. Nå, jeg tænkte på, om det var et andet. Kannibalen kunne jeg godt finde på at tage en gammel dame og lige skære foden af hende og bruge den til bold. Du skal altså snart have et svar! Vi tager dit. Mm. Man skal bruge foden til at skyde den bolden med. Jamen, det er rigtigt nok. Det er noget, man bruger til at sparke til med foden. Så vil vi ikke spise det alligevel, hva'? Og jeg skal spise rucola-salat igen i aften. Ja, og det skulle være sundt at høre. Nej, det er godt med dig, du. Prøv at sige til ham, at vi vil have sværet nu. Vi vil have sværet nu. Ja, okay. Jeg vil sige, at vi er så glade for. Værsgo. Må jeg prøve at holde det? Vil du prøve at holde det? Du skal have det. Ja, du skal have det. At du skal have det. Nej. Vil du have det? Mm. Hold nu op med det der. Altså, hallo! Lad være med det der. Se, jeg kommer afsted, inden jeg ombestemmer mig og spiser jer alligevel. For det kunne jeg fandme godt finde på. Nå, lad os komme afsted. Brille! Så sætter vi sejlene! Javel, kaptajn! Så, nu har vi sørøvet Jørgen Svær. Men før vi kan aflevere det til ham, skal vi forbi kæmpekrabben Ronaldo, der vogter havet ud for landet Ramazan. Kan du se noget? Nej. Det kan jeg heller ikke. Hvad kigger du efter? Det ved jeg ikke. Nå, jeg kigger efter kæmpekrabben Ronaldo. Ved du, hvem kæmpekrabben Ronaldo er? Nej. Det er ham, der vogter indsejling til landet Ramazan, hvor sørøveren gemmer sig med skatten. Den eneste måde, man kan komme forbi kæmpekrabben Ronaldo, det er ved at besejre ham i sørøvet fodbold. Ved du, hvad det er? Nej. Nå, så prøv at kigge her. Sørøvet fodbold er den eneste rigtige sportsgren for en sørøver. Rundbold, håndbold og hækkeløb betragtes som sportsgrene for landkrabber og tøsedrenge. Reglerne for sørøvet fodbold minder meget om straffesparkskonkurrence. Man har 4 skud, og scorer man ikke mindst 3 mål, ja, så får man hovedet rykket af en kæmpekrabbe. Kæmpekrabben Ronaldo er ikke kun jordens, men universets bedste sørøverfodboldmålmand. Så det bliver ikke en nem opgave at vinde over den i sørøverfodbold.
Prøv at se. I kæmpe kram, Ronaldo. Prøv at vink til ham. Hvad er det for en lille bitte pisling af en mini-mini-putspiller, du har taget med, onkel Reje? Bare se, hvad du hedder. Jeg hedder Valdemar. Ja, og selvom han er lille udenpå, så er han faktisk stor indeni. Ja, den er god med dig, men vil I gerne forbi? Ja, tak. Mhm. Og hvorfor vil I gerne forbi? Prøv at sige til ham, at vi skal aflevere Sørøverjørens svær. Vi skal aflevere Sørøverjørens svær. Ej, jeg vælger. Når jeg har godt set ham spangulere rundt inde på stranden, uden sit svær og mandighed. Det er ikke nok kønt søn. For I så han Sørøverskat i bytter. Ja. Yeah. Hvordan vidste du det? Det vidste jeg heller ikke. Men nu ved jeg det. Nu skal I høre. Hvis I kan vinde over mig i Sørøverfodbold, så får I lov til at komme forbi. Men hvis I taber, så river jeg hovederne af jer. Åh, oh, nej. Og så er det mig, der får skatten. Ronaldo, ved du hvad? Vi udfordrer dig i Sørøverfodbold. Sådan en to amatører får ikke en eneste mål ind hos kæmpekrabben Ronaldo. Prøv at se her. Det her, det er de fineste sørøverfodboldstøvler, der findes. For der er nemlig fire striber på. Prøv at se. Tror du, du passer det? På med dem. Kan du spare kort? Mm. Er du sikker? Ja, det ser godt ud. Vi kan lige prøve at teste. Prøv at se her. Det her, det er en figur, jeg har fået i fødselsgave. Af Dalai Lama. Han er over 1000 år gammel. Du vil lige prøve at sparke til den. Bare giv den ordentlig en. Så er den der. Så er det der, Ronaldo. Nej, jeg læste lige i mit bilblad. Nå. Skal vi komme i gang? Hey, hvor var den første, der skyder? Øj, læg stille. Læg stille. Du er klar til at sparke. Ronaldo, tag den her. Det var ikke så godt. En forbier til en tier. Ja, det var ikke så godt, hva'? Ved du, hvad det betyder? Det betyder, at der kun er tre kugler tilbage. Og hvis vi ikke rammer dem alle sammen, så kommer Ronaldo og hiver hovederne af os. Jeg tror, det bedste er dig, der skyder. Læg stille. Sådan der. Du klar? Ja! Yeah! Så er der scoret. Det var ét mål. Ja, det der, det kalder jeg begynderhal. Nej, var det vel? Nej. Nej. Hvordan? Det ser rigtig godt. To mål! Tigerrejer og fiskefars. Det var vinden, der tog den. Ha, det blæser jo slet ikke. Ha, nå, prøv at se her. Nu har vi kun én kugle tilbage. Og det betyder, at hvis vi ikke rammer, så kommer han og hopper hovedet af os. Ja, hvis vi rammer, så får vi lov at sejle forbi og komme ind til Sørøverjørens skat. Ha, prøv at skyde. Ja! Vi skal leve! Tag den! Hej! Jeg var ikke klar! Var du klar? Nå, det gælder altså ikke. Nu skal du flytte dig, for nu skal vi forbi. Øv. Øv. Brille! Så kan du godt lette anker! Javel, kaptajn! Så, nu må vi håbe, at Sørøverjørn er der, så vi kan få sørøverskatten med alle guldpengene af ægte chokolade. Hvad så er det, onkel Reje, der kommer lave? Hvad er du, Sørøverjørn? Ohoj! Nå, det her er sådan en bitte halshus der, så hva'? Jeg hedder Valdemar. Valdemar? Ha! Jeg kendte også engang, at det hedder Valdemar. Han var altid skide sur. Men det kan du godt forstå, for hans kone gav ham kun citroner og syltede agurketaft. Surt. Ja, men til hans fødselsdag fik han en grænfrugt.
med en kvart til skal få sukker på. Bittert. Nå, det ved jeg ikke, der er sukker på. Ja, men det er ikke meget. Nej, det er det ikke. Valdemar, han har noget til dig. Åh, det skulle vel aldrig være med svær. Jo, jeg gav det til dig. Hvad? Jeg gav det til dig. Nej, jeg gav det til dig. Nej, jeg gav det til dig. Nej, jeg gav det til dig. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Har I mistet mit svær? Skal jeg holde grøn af jer med mit... Ja, det er jeg så godt nok ked af. Det er så sus, moster. Får vi så ikke skatten? Nej, nu kan jeg ikke holde grøn af med mit svær. Ingen gang en lille smule. Ingen gang en lille smule, jeg sørger flip, kan jeg holde af. Ja, det var ikke meget. Det var ærgerligt. Ærgerligt? Ja, det var det i hvert fald. Det er ærgerligt. Med træls på. Det er det. Jeg ønsker, at jeg kunne gøre noget. Poul, jeg har faktisk det dog svært og usynligt. Hvad søren? Det er det, jeg sagde. Det var dig, der havde det. Ja, det var bare noget, jeg fandt på. Var det bare noget, du fandt på? Det var godt for mig. Søvrøv, Jørgen. Ja. Hvad er klokken? Hvad siger du? Hvad er klokken? Om vi skal ind på snotten? Nej, om du skal ikke have shotten. Nå. Ej, hvad er klokken? Det er lige spisetid. Spisetid? Så skal jeg hjem og spise min aftensmad. Det skal jeg nemlig. Nå. Vi ses, Søvrøv. Ja, du lukker. Afsted nu. Vi glemmer skatten, jo. Nå ja. Søren, hvor ikke den, I kommer efter? Skønt at komme, Valdemar. Du går for os. Hvordan? Ja, god rejse. Jeg glæder mig til at sige det. Endelig. Skal jeg hoppe hurtigt af med mit svær? Der er jo ikke noget svær. Jeg er blevet snydt. Skal jeg hoppe hurtigt af med mit svær? Ja, nu bliver jeg sgu forvirret, du. Det kan jeg sgu ikke greje, du. Skatten, hva'? Ja, takket ved at vælte mig, så fik vi skatten. Det er godt. Skal vi ikke åbne og se, hvad der er i den? Jo. Du åbner den. Vi er rige! Ja. Guldmønter af ægte chokolade. Vælte mig, ved du hvad? Jeg kan faktisk smide lidt af krigspenge. Vil du ikke have guldpengene? Jo. Det er godt. For så ses vi næste uge til mere sjov ballade. Jo, glej, Sørøv Show. Hej, hej. Og vi ses. En skipper sejler skibet, en matros drejker tov. Vi plyndrer kun de rige, når vi tager på rov. En sabel lukker hoveder, en kanon fyrer den af. Vi synker kun de skibe. Jomfru koger sovsen, som man spiser med ske. Vi elsker hendes stiller, som man ikke kan se. En havkat spiller guitar, en makrel spiller bas. Når søstjernerne spiller deres surrøver jazz. Min gamle pirat, han går.